Vi havde en udfordring, fordi vi havde et andet firma, som er vores VVS-folk, som havde gået og kigget på rør, der var sprunget, og så havde de kigget ind i rørene, og så gav de os besked på, at der var rigtig meget biofilm. Men fik så at vide, at det er sådan noget klister, der samler sig med bakterier op i rørene, og hvis det bliver meget gammelt og bliver meget af det, så kan det gå hen og give legionella-bakterier. Og det vil sige, at man kan faktisk blive rigtig syg af det varme vand, der kommer op i rørene, når man går i bad osv. Jeg fik snakket med en pige hos skolelærer, der med det samme sagde, nu sagde jeg over til det kloge ord, hedder skolelærer. Og det, de ligesom sagde, at det bedste, man kunne gøre, det var noget, der hed skylning af rørene, så man fik spulet alt biofilmen ud. Det kom til den tid, der var aftalt, og jeg lukkede dem ind, og de gik rundt i vores kælder. Vi har 3 kældere. Og de kiggede på vores varmvandsbeholder, og de fortalte så, hvordan forløbet ville være, og det ville tage 2 dage. Fordi først så skulle de sætte en masse ventiler op, og så skulle vi have noget materiale hjem, og så gik de i gang med at spule. Og alt besked fra guldlærer, hvornår det gik i gang, og hvornår det sluttede, det fungerede super godt. Alt fungerer. Normalt, når vi har haft lukket vandet, så fik vi altså sådan en masse brun slim ud af rørene. Efter vi har haft lukket vandet, så er det vand, der kommer op, det er helt klart og perfekt, og alle har varmt vand, og der har ikke været nogen problemer overhovedet. Det har været fuldt funktionelt, som vi også gerne ville have det, og tidsmæssigt, og de overholdt, hvad de skulle, så de er kun glade. Jeg kan helt sikkert anbefale guldlærer til andre på grund af vores oplevelse.